Er du kommet bagefter med dit studie? Mangler du nogle fag fra sidste semester, eller har du mistet overblikket, og ved du ikke, hvordan du skal indhente det tabte? Så er du ikke alene. Der kan være rigtig mange gode grunde til, at man kommer bagefter med sit studie. Det kan være, at man har haft en mega hård eksamen eller en svær start på studiet livet. Det kan også være, at man har nogle personlige udfordringer, eller bare at tingene ikke er gået helt som planlagt. Heldigvis er det ofte sådan, at det er muligt at genvinde det tabte. Det kan bare være lidt svært at finde ud af, hvordan man skal gøre det, hvis man står helt alene med det. Derfor vil vi i studievejledningen rigtig gerne tilbyde dig en hjælpende hånd. Hvis du har brug for at finde ud af, hvordan du skal få det hele til at gå op, og hvordan du kan gennemføre dit studie, så kom forbi hos os. Vi vil meget gerne hjælpe dig.